Han sidder inde midt i. Han sidder inde midt i. Kom så! Kom så, Jens! Ryk så, Jensen. Kom nu. Godt, Mathias. Lidt længere frem. Så rykker han. Kom så, Anders. Du kan sagtens. Lav et ryg, Kasper. Lav et ryg. Kom så. Ja. Okay, godt. Kom så. Så med nu. Kom med. Kom nu, Penny, op til. Kom nu. Tag du sammen. Kom nu. Så, Thomas. Kom så. Kom så, Rasmus. Godt, Alexander. Kører han forrest, stop her. Kom 4 op og hjælper. Det er godt, Jensen. Godt. Det er med nu, Mathias. Det er med nu, Mathias. Det er godt, Anders, det der. Godt, Anders. Kom så. Kom så forbi, Jensen. Kom så, Jonas! Kom så forbi. Kom nu. Kom nu, Jonas! Med, Jonas! Kom nu! Jonas, her! Tror jeg også. På vej. Tak skal I have for det. Altså de præmietagende ryttere i yngste klasse. Og så skal jeg sige, at den arrangerende klub, Odder Cykelklub, har lagt et par spurtpræmier ind. Et spurtpræmier her i yngste klasse. Og det var nogle spurtpræmier, som tilfælder. Og i mellemste klasse, der skal vi først lige have fyldt skrammen. Vinder af Kvickly Odderløbet 2005, Jens Møller Petersen fra Randers. Og ved siden af Jens Møller, der skal vi se Nikolaj Christensen, ligeledes Randers, og så blev det med Fie Dein Larsen Herning på en fornem 3. plads. I må meget gerne gå op på skamlen på 2. og 3. pladsen, altså 2. pladsen til Nikolaj, og så blev det Fie, som tog sig af 3. pladsen, og her kommer de. Og jeg er helt sikker på, at 3. pladsen her fra Fie Dein, det er i hvert fald ikke fordi hun kender det bakkede terræn ude for Herning. Der skal man jo nærmest finde en jernbaneoverskæring for at få en lille bakke med. Men altså her er i hvert fald nummer 1, 2 og 3 i mellemste klasse. Jens Møller Petersen, Nikolaj Christensen og Fie Dein Larsen. Men der er 17 præmier i mellemste klasse. Og vi skal se i hvert fald den samlede præmierække op på skammen ved siden af de 3 hurtigste her. Og på 4. pladsen er det Jonas Lykke Nielsen Esbjerg. På 5. pladsen Søren Krag Andersen Middelfart.
På 6. pladsen Mads Lillelund Christiansen Esbjerg. 7. pladsen Peter Mathisen Holstebro. 8. pladsen Jakob Østergaard Magnussen Horsens. 9. pladsen Mathias Tolstrup Silkeborg. 10. pladsen Nikolaj Nielsen fra Kolding. 11. pladsen Mads Fyrl Schmidt fra Randers. 12. pladsen Aske Nørgaard fra Svendborg. 13. pladsen Frederik Moser Middelfart. 14. pladsen Mathias Lundhøj Jensen Vejle. 5. pladsen Jakob Thoril Hansen Thy. 16. pladsen Frederik Honoré Fredericia. 17. pladsen Jonas Kim Rasmussen fra Middelfart. Og så er der trængsel deroppe, men heldigvis her i anledning af postcupfinalen har vi fået et godt stort podie, hvor alle vores dygtige cykelryttere selvfølgelig kan blive hyldet på behørig vis og få alt deres sølvtøj udleveret. Og der bliver sagt goddag og tak for sidst til hinanden deroppe, kan jeg se. Så det er en helt fornøjelse. Og det er altså nogle af de allerstærkeste ryttere i landet, vi har til start her i mellemste klasse. Det må vi sige, også efter at have fulgt de danske mesterskaber ved Kjellerup. Og med 17 præmier altså i alt i mellemste klasse her, så sætter det jo altså endnu en gang Fie Deins får det 3. plads i relief. Hun er altså en stærk pige, en spurtstærk rytter, som kører med de allerhurtigste. Så har vi efterhånden præmierækken på plads. Mine damer og herrer, den samlede præmierække altså i mellemste klasse. Stort bilballer og tillykke skal I have. Tak skal I have, og tak for et flot cykelløb.